Hej alle sammen, jer der ser med her på min YouTube-kanal. I denne video skal vi snakke lidt om, hvad for nogle videoer der er på min YouTube-kanal. Også, jeg har brug for jeres hjælp, fordi at jeg mangler nogle idéer til at lave min næste video. Fordi min hjerne den er ved at være tom, fordi lige nu BT der laver jeg rigtig meget sjov og space med challenge. Og en gang imellem så laver jeg også de her lidt alvorlige videoer, altså vlog. Så jeg har brug for jeres hjælp, fordi at nogle gange kan det jo godt være, at når jeg filmer, så kan det jo godt være, når jeg uploader den, at det måske ikke er særlig en god video. Så jeg har brug for jeres hjælp. Hvad vil I gerne se? Fordi det er jo lidt jer, som der ser med på kanalen, og jo mere jeg gør jer glade, jo bedre er det også for mig. Så hvad kan I godt tænke jer at se? Jeg uploader jo bare videoer, og det kan jo godt være, at I ikke gider at se det. Og det er lidt derfor, at denne video handler lidt også om, at vi skal gå i dybden på de her videoer, der er på min kanal. Hvad for nogle videoer, der er gode, og hvad for nogle videoer, der er dårlige. Det kan jo godt være, at I synes, måske jeg skal prøve at lære lidt mere musik, eller jeg skal måske lave nogle flere videoer med noget challenge, eller kan det være, fordi at nogle videoer ikke har fået så mange visninger, kan være, fordi klipningen ikke er særlig god. Så det er jer, og I må meget gerne gå ind på denne video her, som når jeg har lagt den op. Gå ned og skriv i kommentarfeltet, hvad der er godt, og hvad der er dårligt, og hvad skal jeg blive bedre til, og skriv måske eventuelt det her, den retning skal du gå, Jesper, fordi så er det nemlig, at jeg tager jeres kommentar, smider det ind i min lille safe kontrolhjerne heroppe, og så vil jeg bruge jeres respons, fordi det er jer, der gør sådan, at jeg forbedrer mig. Og jeg kan jo også se på min kanal, at jeg får flere og flere abonnenter, og det er jo fantastisk at se, at det går rigtig godt. Så vi skal bare ind og se på min computer lige nu, så jeg håber, I er klar til at se, hvad for nogle videoer jeg har på min kanal. Nu er vi så kommet ind på min YouTube-kanal. Og det er altså sådan, at vi kan starte med allerøverst. Det her, det er jo mit billede af mig. Jeg har fundet ud af, at der er flere og flere folk, der ser YouTube på deres fjernsyn. Så jeg har fundet ud af, at jeg skal eventuelt lave det her om, så det bliver mere forstørret, så man kan se det på fjernsyn. Det har jeg også fundet ud af nu. Fordi igen, der er flere og flere folk, der ser YouTube på deres fjernsyn. Og det er også, vi snakker også lidt om, at synes I måske, at mit profilbillede herovre, det er godt? Skal det laves om? Skal jeg have et nyt profilbillede? Skal det være mere seriøst? Eller skal det være igen noget fjolleri? Det er klar på alt, hvad I siger. Men vi kan jo gå ned til den første video hernede. Altså den her house tour her, den synes jeg, den går rigtig godt. Den kører faktisk godt. Den er begyndt at få... Den har fået 510 visninger, og jeg synes faktisk, jeg er faktisk meget overrasket over, at den har fået sådan gode visninger, og det betyder måske også bare, at I godt kan lide lidt mere personligt også. Så det er jo rart fra min side af, at den har fået så et godt klap på skulderen. Den næste herovre, nu går jeg lige op her, den har fået 201 visninger, og det ved jeg ikke helt, om det er fordi, den er kedelig eller ej, men det er nemlig fordi, at jeg også, som jeg sagde før, at jeg kan godt lide at lave nogle vlog. Og det er jo fordi, at jeg har fået en masse inspirationer af andre YouTubere, f.eks. Rasmus Brohaven. Han laver nogle gode vlog, hvor han tager ud og rejser, og hvor han er også seriøs. Han har også lavet bålsnak. Og det er jo lidt derfor, at jeg laver lidt noget blandet også. Så jeg håber lidt selvfølgelig på, at I vil se den her vlog her. Men næste herovre, jeg startede for et halvt år siden på at lave noget musik. Den har nok ikke fået så mange visninger, så jeg ved ikke helt, om jer, der ser med, om I synes lidt, det er forvirret lidt, om jeg laver noget challenge, og så laver noget vlog, og så laver musik. Men selvfølgelig, hvis I synes, at jeg skal prøve at lave noget musik igen, vil jeg meget gerne lave noget musik igen. For jeg synes også, at det er spændende, og det er sjovt univers, der er kommet nu i denne verden her, at man kan lave musik på sin computer. Men vi kan gå videre her. Altså jeg vil sige, den her video med min burger, det er den, der er nummer 1. Den har fået flest visninger. Også
kontra at lyden er dårlig. Og det er jo fordi, at jeg havde en ikke særlig god mikrofon. Nu har jeg investeret mig i en lidt bedre mikrofon fra ProShop, så min lyd er meget, meget bedre. Men jeg synes helt klart, det er nok den, som der har fået flest visninger. Og det betyder måske også bare, at I elsker noget at gøre med mad at gøre. Så det kan jo godt være, at jeg måske skal fortsætte med det, men det kræver også masser af træning og lave sådan nogle videoer der, fordi at altså når man spiser så meget mad, så bliver man meget, meget hurtigt mæt, og det er jo træning og træning og træning. Den her video her, hvor jeg snakker lidt om min nye høretelefon, har ikke fået så mange visninger. Og jeg tror, det er på grund af, at det er selve funktionen, altså videoen, kvaliteten, den er på den side her, ikke på den side her. Og det var noget, jeg fandt ud af, da jeg havde uploadet den. Så det var lidt en fail, kan man så sige. Altså den her med chili, verdens stærkeste chili, har kun fået 288, tror jeg. 288 visninger. Og det, ja, den er jo ikke særlig høj end den der på, min burger. Så jeg ved ikke, om det er fordi, jeg er ikke særlig på. Jeg ved ikke, om det er fordi, at det kan være kameravinkelen, der ikke er særlig god. Men det er jer, der skal hjælpe mig det. Så jo, altså det er jo bare, at vi skal finde ud af, hvad der er godt og hvad der er dårligt. Det er jo ligesom også den her. Jamen, den har jo kun fået 174, og det synes jeg synes faktisk, den er god, men det kan måske også godt være, at det er klipning af min redigering, at det ikke er særlig god, og måske det er fordi, det blæser. Men det er jo fordi, jeg godt kunne tænke mig at komme ud og se naturen, især ude på Fyns Hoved, fordi jeg kommer fra Odense, og en time herfra, der kan jeg se en masse natur og det synes jeg let, det kunne være spændende at lave en video med det her Fyns Hoved her. Og herover, ja, det er jo ligesom, som jeg sagde før, den har heller ikke fået så mange visninger, så jeg ved ikke lige helt, om musikken det skal være i aktuel, men selvfølgelig skriv ned i kommentarfeltet, hvis det er noget, jeg skal prøve. Og så, ja. Altså jeg vil sige, at hvis vi snakker om mellem de to videoer her, så jeg vil sige, at den her med mælkesnitter har fået flest visninger kontra den med snackpølser. Jeg prøvede lidt på, at i den her video her, at blande nogle folk ind i det lokale, hvor jeg bor. Det er fordi, jeg synes, det kunne være spændende at få nogle andre folk i min video, så det ikke kun var mig, der snakker. Så altså, jeg vil sige, jeg synes, den er god, men det kan jo godt være, at det er mig, der er lidt har misforstået det. Så, men selvfølgelig, lad os håbe, at den får flere visninger på et tidspunkt. Og så er det selvfølgelig også bare, min surstrøm, den synes jeg også, at det synes jeg personligt var god. Også fordi, at jeg har hørt så meget om surstrøm, det skulle være ulækker, og man ser jo meget i tidernes morgen. Der var det jo en mand, der hedder Dolken for 10 år siden. Da jeg var yngre, der lavede han en video, hvor den fik rigtig mange visninger. Og så efter der begyndte det bare at storme på YouTube, at altså, den har fået så mange visninger, den her video her med Dolken og hans kammerat, der sidder i en campingvogn, og så brækker han sig, og det var mega sjov. Så jeg tror lidt efter den video der, så begyndte surstrøm bare at være mere populær, og at folk lige skulle prøve at spise det her surstrøm her. Så, men jeg krydser fingre på et tidspunkt, den kommer højere og højere op. Ja, og her der var selvfølgelig mig og min kæreste, der har fået Labubu. Det var, altså igen, det er jo, jeg tror, det er jo også 8 måneder siden, så det var lidt i starten, at jeg begyndte at lave YouTube, så klipning kan måske godt være lidt dårlig. Men igen, man forbedrer sig hver gang, at man øver sig, hver gang man laver nye videoer, så er det, at man bliver bedre. Og det handler også om den her video med, hvor jeg skal prøve at spise en Big Mac, 2 Big Mac. Den har også begyndt at få bedre visninger. Jeg kigger lige en gang imellem, fordi det er svært at se ind i kameraet her, hvor mange visninger jeg har fået. Den her video med flødeboller, ja,
der må jeg nok indrømme, det var en ikke særlig god en. Og den synes jeg ved ikke, om jeg skal prøve at slette den. Men det kan godt være, at jeg sletter den, fordi den har jeg heller ikke fået så mange visninger. Og igen, det er flødeboller er nok ikke særlig spændende og ikke særlig sjovt. Så det var måske også bare en video, første gang jeg lagde op, fordi jeg tænkte, nu skulle jeg prøve noget. Skal vi se her. Ja, videoen herovre med, hvordan jeg smager min kærestes modermælk, erstatningsmælk. Nogle mennesker synes nok, det er klamt, men det er jo fordi, jeg er en ærlig person, og jeg tør at tage en udfordring. Så kan det godt være, at der er nogle mænd, der synes, det er ulækkert, men jeg tog kampen op og sagde, okay, så har jeg prøvet det, ikke? Og så er man ærlig. Jeg kan sagtens være ærlig over de ting, jeg laver. Men den har også kun fået 205 visninger. Den her, jeg mener faktisk, det her også var den allerførste video, jeg lavede. Og det var, den handler jo om, hvor hurtigt kunne man spise en roulade. Også fordi den er jo så storagtig. Og kunne man spise den på 2 minutter eller 1 minut, altså om det kunne lade sig gøre. Så det prøvede jeg. Så det var lidt en challenge fra min side af. Det kunne godt være, at I synes, det var kedeligt, men den bliver der, og så kan det også godt være, at den bare stiger på et tidspunkt. Og det samme gælder også den her. Der var lyden også mega dårlig, og det er også derfor, at den ikke har fået så mange visninger. Så jeg tænker også, alle de videoer, som der ikke har fået så mange visninger, enten så kan det være, fordi det er klipning, der er dårlig, eller så kan det være, fordi at I synes, den er kedelig, og der er ikke noget spænding i det. Og lyden her, den var mega dårlig. Så det, der er mest spændende på kanalen fra jeres side af, I gerne vil se, jamen det kan jeg se, det er jo min house-tur, for det er nok mere personligt. Og så er det noget med mad at gøre. Så jeg har fundet ud af, at måske skal jeg lave mere personlige ting, og så måske mere med noget masser af mad. Så igen, hvis I synes, den her video her var god, vi runder af nu. Hvis I synes, den her video her var god, så gå ind på kanalen her, gå ind på kommentarfeltet, skriv i min kommentarfelt, hvad for noget nyt projekt jeg skal lave, og eventuelt kom med nogle idéer, kom med noget feedback, som jeg kan bruge. Det kunne være mega spændende at høre jeres idéer. Og min mål lige nu, det er, at jeg vil gerne vil ramme de 1000 abonnenter, så kan I have en dejlig dag. Og endnu igen, hjælp mig. Husk, skriv i kommentarfeltet. Hej.